Ja. Hvad er det, din far laver egentlig, eller? Han er efterlønner nu. Ja, ved han, der er en sang til far på... Nej, det ved han ikke. Han ved det faktisk ikke. Jeg ved ikke, hvad der sker, hvis vi falder ned midt under en forestilling. Kan det ikke være sjovt? Ja. Det er sådan... Skal jeg lære vores vej? Ja. Ej, det smager gældt. Ja, jeg kan godt sige, at jeg kunne se. Jeg er ikke ens to gange træk. Det er ikke planlagt på forhånd. Nej. Fædre dør, mens andre